også en der. Vi prøver. Der er masser af. Jeg har godt til at gå for 5. Stå ordentligt, og så bare den der vælge, den er ordentlig. Kom nu! Den er nemt, den her. Der er 10 kilo mere på. Kom nu! Kom så! Kom så! Kom nu! Kom nu! Får vi lige kiloen med os. Sådan. Sådan. Yes. Hallo! Det er pænt før. Ja, kom nu! Ja, det er der! Det er pænt før. Kom så! Kom så! Kom nu! Ja! Godt! Ja, flot der!